Hep, det her skal handle om noget, vi kalder det lyriske jeg. Og hvad er så det? Hvis nu vi leger, at det her, det er virkeligheden. Det er den verden, vi lever i. Så kan man sige, at når man laver en tekst, er det jo ofte noget, der minder om et eller andet, vi kender i virkeligheden. Mere eller mindre sandt, mere eller mindre dramatisk. Så virkeligheden, det var den store cirkel. I virkeligheden er der en mand, der hedder Jesper Dahl, som skriver en sangtekst, hvor i der er et lyrisk jeg. Så det vil sige, i virkelighedens verden, det er cirklen her, der har vi en mand, der hedder Jesper Dahl. Jesper Dahl, han skriver en tekst, det vi kalder tekstens univers, den verden, som teksten foregår i. I den tekst, der har vi noget, der hedder et lyrisk jeg. Det her jeg kan noget, som Jespers rigtige jeg ikke kan. Herover der kan han være vild og voldsom, og han kan score mange damer. I den virkelige verden kan det være, at Jesper han bare sidder i en lejlighed og piller næse og bor sammen med sin mor. I det tekstunivers, som Jesper Dahl for eksempel laver, han laver for eksempel et tekstunivers, der hedder Havnen, som er en rap. Deri har han placeret et jeg. Det er jo den, der fortæller teksten. Det er de oplevelser, som det her jeg oplever, når vi hører rappen Havnen. Og det er jo det jeg, der oplever nogle ting i tekstens univers. Det kan godt være, at tekstens univers er inspireret af virkeligheden, og at det er noget, som Jesper Dahl har oplevet, og at han på et eller andet plan måske kan identificere sig en lille smule med jeget. Men tag ikke fejl. Han er ikke det jeg. Jeres rap om Viborg. Hvad kan I bruge det her til? Jo. I jeres rap, der har I for eksempel jeres helt eget lyriske jeg. Det vil sige, det er herfra I ser verden og hvad der sker i verden i omkring Viborg, hvor I har lavet nogle noter om nogle forskellige ting. Jeg ved, at der er nogle af jer, der har skrevet, at Viborg kunne være en lille smule som den her lille drengs verden. Rimelig kedelig. Som I kan se, så keder han sig noget så god som. Det kan det lyriske jeg sagtens være det, som det lyriske jeg ser. Det kan godt være, at verden ikke er helt sådan, fordi så kedelig er Viborg nok ikke. Men det kunne jo være det. Og der kan man jo digte lidt på og gøre det endnu mere kedeligt. Jeg ved også, at der er nogle af jer, der har sagt, vejret i Viborg er simpelthen bare gråvejr. Og det kan man jo se på det her billede, det er det jo ganske rigtigt. Det er bare så meget gråvejr. Men hvorfor nøjes med gråvejr, hvis man lynhurtigt kunne skabe lidt mere dramatik? Der var lyn og torden, og det snede eller havlede og regnede. Altså man kan jo sagtens med det lyriske jeg, kan jo opleve verden meget mere grå, end det rigtige jeg. Det kan man benytte sig af. Nogle af jer nævnte jo også, at Open by Night. Og så kan man jo sige, er det den her udgave af Open by Night, 2 mennesker, der får en gratis pølle, og det ser ikke så interessant ud. Er det det, som jeg ser? Eller er det festen og farverne og fyrværkeriet, som jeg ser? Her kan det lyriske jeg jo igen være med til at digte og gøre historien enten spændende eller endnu mere kedelig. Så husk, det lyriske jeg tager udgangspunkt i den virkelige verden. Men det er jo jer, der bestemmer, hvad det er, at det skal se.
når I skriver teksten.